vi havde store ambitioner om, vi skulle ud i hele verden og sådan, sådan og sådan. For os var det et perfekt tidspunkt at starte op på. Vi var studerende. Vi havde ingen omkostninger til husleje, bil eller børn eller noget som helst. Vi havde kun os selv at tænke på. Vi fik SU. Vi var gode til at søge legater. Specielt Claus var rigtig god til at søge legater. Så på den måde, havde vi begge to en lille opsparing med os. Fordi vi begge to inderst inde har vidst i lang tid, at måske en dag kunne vi godt tænke os vores eget. Jamen, vi fik jo den idé, fordi at, vi fløj meget frem og tilbage mellem London og Aarhus med Ryanair. Ryanair de kom frem, da vi var studerende i London. Og de kom frem og sagde, at nu kan vi gøre det til nogle helt andre priser. Vi kan gøre det for 500 kroner tur og tur fra London til Aarhus. Hvor før i tiden kostede det måske 5.000 kroner at flyve den tur. Og det var egentlig den idé, vi var inspireret af, det der med i folks bevidsthed. Det der med at flyve, jamen det var lige med noget luksus. Det var, wow, skal du ud og flyve? Hold da op. Og det var egentlig den idé, vi var inspireret af til at, jamen, hold op, jamen, kan man måske lave et luksusur med de fineste materialer til nogle uhørte priser. Og det fandt ud af, at det kunne sagtens lade sig gøre. Første step, det er jo at fortegne nogle ure og forlade en kollektion. Så kommer nummer to, så skal det sælges ind i butikkerne. Der fik vi så ansat en dansk sælger, som kom til London i 5 uger for at blive ladt op. Og hun gik på gaderne sammen med Claus fra undergrundsstation til undergrundsstation med den første kuffert. Og op for at finde de ure med guldsmede, der nu var. Og på 5 uger kom de ind i 40 butikker, og det var rigtig, rigtig flot. Jeg tænkte, Danmark det er et godt testmarked. Det er et lille marked. Det er ikke så stort, det er overskueligt. Så derfor valgte vi at starte op i Danmark som det første marked. Selvom folk siger, at det kan ikke lade sig gøre, og nej, det er fuldstændig vanvittigt, så har vi fået den her idé, som vi tror 100% på, og så gør vi det. Altså, jeg vil sige, at jeg vil ikke undvære at arbejde sammen med ham, fordi jeg synes, det er rigtig, rigtig fedt, at vi har bygget noget op sammen. Vi er et rigtig godt team, synes jeg. Vi er modsætninger, men det skal det også tit til for, at det bliver godt jo. At man ikke bare tænker de samme tanker og sådan nogle ting. Hvor jeg har venner, for eksempel, hvor de knap nok ser deres mand, ikke? Fordi han er ude at rejse halvdelen af året. Jamen, hvad skal man så med en mand? Altså. Nu har vi 2 børn på 4 og 6 år. Der synes jeg, det er rigtig, rigtig fedt at have sin egen virksomhed og samtidig have børn. Fordi at jeg har den frihed, at jeg kan arbejde på andre tidspunkter af døgnet, hvor børnene måske er gået i seng eller sådan noget, og så tage tidligere fri, hvis jeg har brug for det en dag, og så få hentet børnene og virkelig være sammen med dem. Så de har jo været med til alt. Også med os på messer, hvor de ligger og kravlet rundt og været med til møder, været med til bankmøder, været med til alt. Og det synes jeg, det har været fedt, at vi kunne gøre det. Men vi har også været meget åbne over for, at, jamen, at okay, nu har vi valgt at få børn, jamen, så bliver de jo også nødt til at være en del af det her. Da vi fik Marco, som var nummer 2, der kunne jeg godt mærke, at det at have egen virksomhed og have 2 børn, plus man skulle være mor, man skulle sørge for, at huset så ordentligt ud. Der kunne jeg godt mærke, at stressniveauet det steg lidt. Clausen havde længe gået og sagt, at skal vi ikke få os en au pair? Så tænkte jeg, efter vi fik Marco, så okay, nu prøver vi, fordi jeg kunne godt se, at det var hårdt. Og det var noget af det bedste, vi har gjort. Man skal have familien med på idéen, at de synes, det er en god idé. At man har økonomien til det, og at man tror 100% på sin idé. Og hvis man tror 100% på sin idé, og man har det andet med sig, jamen, så skal man bare prøve at springe ud i det. Fordi at, ellers så tror jeg, at der er mange, der vil sidde om 10-20 år eller 30 år og tænke tilbage, ej, hvorfor prøvede jeg ikke? Det kunne jo måske have været kæmpestort.